Ja, det ved jeg så godt. Hvad lyder det godt? Det ved jeg ikke noget. Og din kæft. Ja, jeg ved godt, du bøsser. Jeg kan godt lide for rigtig meget søvn, når de går op. Fucking nikotin af. Kunne jeg bruge bare sniper resten af fucking owner dig? Jeg prøver at snakke. Jeg prøver at klikke dem ned. Jeg tror lige... Hvad er det, du laver? Hvorfor Spiller du? Du vil det en anden ende. Du får ikke en anden ende. Nej, jeg er ikke en jeg får op på røven på dig. Nej, det er derfor vi owner dig ikke. Nej! Så er det der, hvad? Nej! Ej, hvor er det svært. Ej, sgu kraften lige at tro mig den der fucking hold. Første. Kysse. Nå, det var mig, der skulle dig. Nej, det var mig, der skulle dig, for jeg er nederste, du er den øverste. Ved du hvad, du spiller? Sig det lidt, du. Hvorfor taler du ikke? Så fuck os for dig. Hvorfor laver vi? Det ved jeg ikke. Styrk min pik, mor. Prøv at kigge op over dig. Jeg er lige oven på dig, mand. Så rocket! Come on, Okay. What is big fuck you gay man? Fuck you animal to this technique. Fuck you gay! Stupid ah! Jeg døde ligesom ikke. Disset! Rasmus, du var ikke bøsse. Jeg er lige bagved dig. Jeg er foran dig. Jeg får det nu. Hvor er det nu? Syg min pik. Hvad? Jeg prøver bare at fortælle. Nu er jeg en ninja.